Ja. Jeg har lige prøvet at lave et lille eksperiment, hvor jeg har støbt noget i resin. Og der har jeg så farvet det med sort printerblæk. Og for at se, hvordan det bliver. Jeg har godt nok haft den til at ligge i en uges tid nu, fordi jeg har gang i et større projekt, som jeg skal, hvor der er noget tørre tid på og sådan noget. Så kunne jeg jo lige lave det sådan lidt ind imellem jo. Men nu fik jeg den drejet færdig her i formiddag, så må I jo se, hvordan det er med sådan, når man farver det med printerblæk jo, ikke? Skal jeg jo lige dreje den lidt til. Det er ikke fordi, det er ikke særlig lang drejetid og sådan nogle ting. Jeg kan også lige fortælle en lille historie, så var det jo manden og konen, der sad i hver sin stol ind i stuen, og så siger konen, vi kommer aldrig nogen steder, og vi sidder kun her og glor på nyheder, og der sker aldrig noget. Så siger manden lidt senere, siger han så, skal vi bytte plads? Nå, men det her, det får man jo altså ud af, når man står og drejer, og ja, og jeg har visiret på, fordi at man får det jo hele i ansigtet, så man bliver nødt til at have visir på. Men det er sådan, det er sådan, det, den skal lige pudses lidt bedre nu, eller lige rettes lidt mere af. Ikke? Det er heller ikke, fordi det er så lang en film. Den var jo kun et par minutter. Ja, jeg har støbt sådan en Så her. det blev så resultatet af det. Og nedenunder på billedet, der ligger en abe, jeg skal i gang med at lave.